Kom op og hop, kom op og hop, kom op og hop. Ja, så vi får koldet. Hæng med pulsen op, kom op og hop. Op og hop. Du kan godt ryste lidt. Kom. Prøv at hoppe, hvis vi forklarer det her. Det næste, vi kører her. Left, right, hook. Low kick, ja. Right hook, left kick. Okay? Så når vi står her. 1, 2, 3. Low kick. 2, low kick. Okay? Så for at tænke selv. Okay? Ind med parade her. Bam, bam. Hook, low kick, ja. Right hook, left kick. Så bliver jeg stå. Okay?